Jeg har spørgsmål 13 om polynomier, og det lyder at gøre rede for andengradspolynomier og andengradsligninger, opstil og løs ligningen, der fører til bestemmelsen af det gyldne snit. Og det vil jeg så gøre nu. Det gyldne snit, det er, hvis man fx tegner en linje, så er det punkt, det her x, det her y, så det punkt, hvor x plus y divideret med x er det samme som x divideret med y. Altså hvor den store del her, divideret med den lille del, er det samme som, eller ikke den lille del, det er også det er den mellemdel, kan vi kalde det. Den mellemdel divideret med den lille del. Så jeg skal nu bevise, hvorfor at det punkt der netop er 1,16803. Altså forholdet. Og det vil jeg gøre ved at starte med at skrive min oplysning om det gyldne snit op her. Og jeg er interesseret i til at starte med at få 0 til at stå alene på den ene side af lighedstegnet. Så jeg starter med først at få henholdsvis y og x væk her, og det gør jeg ved at gange med dem. Og når jeg her der skal jeg gange med x, og jeg ved, at jeg i forvejen skal gange med y herover, så det gør jeg med det samme. X divideret med y, gange x, gange y, og det er fordi man skal gøre det man gør på den ene side af lighedstegnet, på den anden side af lighedstegnet. Så går x og x ud med hinanden her, og y går ud med hinanden her. Så står jeg tilbage med x plus y gange y er lig med x i anden. Som sagt skal jeg have 0 til at stå alene på den ene side, og jeg vælger, at jeg gerne vil have den til at stå alene på venstre side. Så jeg går ind og siger, at jeg har mit x plus y gange y minus x plus y gange y. Og så skal jeg så også minus med x plus y gange y på den anden side, når jeg gør det herovre. Yes. Og så går x plus y gange y mod med hinanden her. Og så står jeg tilbage med at 0 er lig med x i anden minus x plus y gange y. Nu skal jeg kigge lidt på den her parentes, for den vil jeg gerne have løsnet op. Og det er en minusparentes, så det vil sige, at for at jeg kan få den opløsnet, så skal jeg have det her plus til et minus, og jeg skal også gange ind i parentesen med y herover for at få den opløsnet. Så det vil sige, at der kommer til at stå 0 er lig med x i anden minus, så y gange x, det er x y, og y gange y, og så minus, fordi at den skulle ændre sig herinde, det bliver y i anden. Så nu har jeg min udregning her med 0 som lighedstegn. Så skal jeg have skrevet det op til en brøk, og den brøk jeg er interesseret i at få det skrevet om til, det er den brøk, der hedder x divideret med y i anden minus x over y minus 1 er lig med 0. Og grunden til at jeg gerne vil have det til at se sådan ud, det er fordi, at så får jeg et andengrads ligning, som er så lidt tættere på det resultat, som jeg godt vil have, som er 1,16803. Så jeg går ind og starter med at sige, at hvad skal jeg gøre for at få det her divideret med noget, som kunne gå hen og få et resultat til at se sådan ud. Og jeg får den gode idé, at jeg siger det bare, at jeg dividerer med y i anden. Og når jeg dividerer på den ene side, så skal jeg også dividere på den anden side. Men feltet herovre, det vil alligevel give 0, fordi når man dividerer noget med 0, eller når man dividerer 0 med noget, det vil stadigvæk give 0. Så nu har jeg det her stående, og jeg ved, at når jeg gør det på den her måde, sådan her, så må jeg vælge at sige, at jeg kan skrive det op. Altså jeg kan opdele det i forskellige dele, så jeg må skrive sådan der, og sådan der, og her. Så jeg har 3 udtryk i stedet for 1 udtryk. Og nu går jeg ind, og det er lige nu stadigvæk. Nu går jeg ind og kigger på et af dem her ad gangen, for jeg vil jo gerne have det til at se ud ligesom den her over. Så jeg starter med den første, som er den her. Minus y i anden, divideret med y i anden.
det er det samme som y gange y divideret med y gange y. Og det vil være det samme som 1. Som så er minus 1, fordi der er minus 1. Så det er nummer 1. Så har vi fået opfyldt den. Så går jeg videre og kigger på nummer 2 her. Og hvis jeg skriver den ned, så vil der stå x gange y divideret med y gange y. Og så vil y og y gå ud med hinanden, og jeg vil ende med, at der står x, y. Og jeg skal huske at skrive minus foran. Så nu har jeg fået oplyst det herovre, eller opfyldt det sidste. Så har vi den, eller den nummer 2, så har vi den aller sidste, som er x i anden divideret med y i anden. Og jeg ved, at når de er opløftet i samme tal, som er sætte uden for parentes, så det er det samme som at skrive x divideret med y i anden, som er mit sidste. Det sidste, jeg skal opfylde. Når jeg har gjort det, så vælger jeg at kalde, x divideret med y for z. Og det gør jeg simpelthen for at få noget mere overblik og få alle de brykstreger væk. Så min formel, den kommer, så nu kan vi starte med at sætte det ind. Lige nu, der hedder den x divideret med y i anden minus x over y minus 1 er lige med 0. Og hvis jeg så bytter x divideret med y ud med z, så kommer jeg til at stå z i anden minus z minus 1 er lige med 0. Og det jeg har stående her, det er sådan set en andengradsligning. En andengradsligning, det er en ligning af typen af x i anden plus bx plus c er lige med 0. Og der er det simpelthen et af de her x'er, som skal være opløftet i anden. Og jeg har så valgt at kalde det z i stedet for x, men det er sådan set ligegyldigt. Når man taler om andengradsligninger, så kan man også sætte dem ind i et koordinatsystem. Så hvis jeg lige tager et koordinatsystem. Ja. Og så går jeg ind og vælger at kigge på f.eks. a. Hvis man begynder at ændre på a-værdien i en andengradsligning, så vil det komme til udtryk, når man sætter den ind i en graf. Måden det kommer til udtryk på lige med a'et, det er, at grenene de vil ændre sig alt efter, om det er et positivt eller et negativt tal. Når man taler om andengradsligninger, så må a ikke være 0, for hvis a var 0, så vil det ligge her på x, og så vil det være en lineær. Hvis man går ind og ændrer på b-værdien, så vil det ændre på, hvor på x-aksen toppunktet vil ligge. Så det vil altså ændre på, hvorhenne at vores polynom vil ligge på x-aksen. Hvis man går ind og ændrer på c, så vil det ændre på, hvor toppunktet vil ligge på y-aksen. Så det vil altså ændre på, hvorhenne på y-aksen det ligesom, og det kan jo både vende begge veje, men det er hvorhenne punktet ligger på y-aksen, toppunktet, der ligesom bliver pillet ved der. Ja. Går jeg ind og aflæser i mine oplysninger her, så kan jeg se, at a er lige med 1, fordi at der er et sæt, der er opløftet i. Eller der kan lige så godt stå 1 foran her. Det har man bare valgt at undlade. Mit b, det er lige minus 1. Og mit c, det er ligeledes minus 1. Ligeledes lige med minus 1. Så nu har jeg de her 3 oplysninger, og dem kan jeg bruge til at udregne en diskriminant, som jeg gør ved formlen d er lige med b anden minus 4 gange a gange c. Og jeg kender både b eller c, så det kan jeg bare plottet ind her. Jeg har mit d er lige med b, som er minus 1, minus 4 gange b, som er lige med 1, gange c, som er lige med minus 1. Hernede. Og det ved jeg i forvejen, at det giver 5. Så min diskriminant er 5, og det kan jeg tilføje til mine oplysninger hernede.
Nu er jeg sådan set klar til at udregne resultatet og komme frem til mit formål, eller komme frem til det her. Forhåbentlig komme frem til 1,16803, kan man sige. Og det gør jeg ved hjælp af formlen. Z er lig med minus b minus b plus minus kvadratroden af d divideret med 2 gange a. Og jeg vælger at se bort fra minuset, der er heroppe, og det gør jeg eftersom, at jeg ved, at forholdet mellem to sider, det ikke kan være negativt. Så jeg vælger at bruge plusset, eller jeg vælger at lægge dem sammen. Så nu kan jeg sætte et tal ind, det er minus 1 plus kvadratroden af 5 divideret med 2 gange 1. Og det er lige med 1,16803. Sådan er det gyldne snit. Så nu har jeg altså bevist, hvorfor at forholdet mellem x plus y divideret med x er det samme som forholdet mellem x divideret med y, når man kigger på en lille linje. Og hvorfor forholdet det er 1,16803.